Og næste taler er Anne Knudsen, chefredaktør på Weekendavisen og doktor i antropologi. Værsgo. Tak skal du have. Tak, og tak for indbydelsen. Det ligger ubekvemt for mig at holde politiske åbningstaler, fordi det er ikke tilfældigt, at jeg ikke er politiker. Det er ikke fordi, jeg ikke har haft, om jeg så må sige, muligheden for at prøve at blive det. Jeg er enestående dårlig til at sige det, folk forventer af mig, og det bliver hurtigt et problem, hvis man skal være politiker. Men nu falder det sig så heldigt, at efter min bedste overbevisning, så er spørgsmålet om udkantsdanmark heller ikke i væsentlig grad et politisk spørgsmål. Det er ikke politik, der skal redde de mennesker, de områder. Hvis man kigger på Danmarks fremtid i al almindelighed og kigger på territoriet, så har vi jo nogle problemer, som ser helt anderledes alvorlige ud, end dem, som består i, at landsbyer står tomme. Man glemmer ofte og ganske bekvemt, at det her lille land altså faktisk også har en stor bid af Arktis som sit ansvar. Og der kan vi tale udkanter, de damer og herrer. Der er langt, ikke bare til hvad, men til alt. Og der er så langt, at det kan blive meget vanskeligt for os at hjælpe grønlænderne med at forsvare deres territorium mod udenvælds fjender, de damer og herrer. Sådan nogen er i færd med at dukke op over horisonten. Ikke i de varme lande, hvor de slår hinanden ihjel og slås hele dagen, men lige i nærheden og med klare øjne, som kigger på territorier, som er vores ansvar. Så hvis vi skal snakke udkanter og politik, så bliver vi først og fremmest nødt til at snakke storpolitik. Vi bliver nødt til at snakke forsvarspolitik. Vi bliver nødt til at indse, at vi nok har større problemer end dem, som ligger i ordet udkantsdanmark. Når det så er sagt, så er den væsentligste grund til, at jeg ikke mener, at det her er først og fremmest et politisk anliggende, det er, at jeg synes, at politikerne har en rigtig, rigtig dårlig track record med hensyn til at gøre noget godt for folk ude på landet og i fjerntliggende byer. En hel del af de problemer, som man har i udkantsdanmark, skyldes jo direkte politiske beslutninger, som er truffet på Christiansborg. Energipolitikken for eksempel, vekslende energipolitik er jo årsagen til, at mange huse ikke kan sælges, fordi deres brændselsregninger simpelthen er sindssyge, fordi de er tvunget til at købe el på lokale kraft-varmeværker, som er via politiske beslutninger af Christiansborg besluttet og lagt derude på landet, og så er de blevet bundet til at købe deres strøm der. Så har man skiftet politisk mening og synes, at man hellere skal købe vindmøllestrøm. Og så er den der brændselsstrøm blevet så dyr, så at alene varmeregningen er grunden til, at ingen vil binde an med at købe sådan et hus. Der er ofte utilsigtede bivirkninger ved politiske beslutninger, som træffes langt fra der, hvor de skal føres ud i livet. Og jeg var glad for, at Søren Gade sagde, at det var en god idé at give landsbyerne mulighed for at redde sig selv, fordi jeg tror oprigtigt, at den eneste måde, man kan redde noget, det er, at folk selv gør noget. At de selv gør noget. At de ting, der bliver gennemført på lokaliteterne, er nogen, som folk selv har fundet på, hvorfor ikke? Og i hvert fald selv har lagt energi i at gennemføre. Det er jo ikke, fordi man har fået besked fra hovedstaden, at man i sin tid lavede andelsforeninger. Det var ikke, fordi man fik besked fra hovedstaden, at man begyndte at diskutere, om det nu også var formålstjenligt, at man lagde bygninger helt ned i vandet, eller at man fældede alt skoven, eller man... Der har været mange ting, som hovedstaden ikke har haft andel i at starte, men som ikke desto meget mindre har været væsentlige for de mennesker, der bor ud over det ganske land.
Der har også været beslutninger, som er blevet truffet, og som har haft glimrende virkninger ud over det ganske land. Hvis man kigger tilbage i historien, så fandtes der i 1800-tallet skolelovgivning, som bestemte, at intet barn i Danmark måtte have mere end 2 kilometer til sin skole. En interessant lov. Den blev ført ud i livet, selv oppe i Vendsyssel på de tyndt befolkede, sandede jorder, havde børn kun 2 kilometer til deres skole. Hvordan kunne det lade sig gøre? Jo, det kunne lade sig gøre dels fordi det skulle være sådan, men dels fordi de folk, der underviste i den skole, de jo ikke havde forhold, som man har i dag. Til sådan en skole, der hørte der en skolelærer og hans kone, og de levede i det store hele på en sten og underviste de der børn og holdt øje med, om der var nogen, som var så dygtige, så de skulle videre i systemet og derfor væk fra landsbyen. Det får man ingen til i dag. Det får man ingen til i dag. I Blokhus, som Søren nævnte, og som jeg tilfældigvis kender ganske godt, der havde man dengang, vi var fattige, et posthus. Der var et posthus. Der var ikke nogen kirke, den lå op i Hune. Der havde jo ikke rigtig boet nogen i Blokhus før for nylig, det 1600-1700-tallet. Så der var ikke nogen kirke, men posthus var der. Og en postmester. Ja, postmesteren passede posthuset, og det med posten, ikke sandt? Det er der selvfølgelig ikke mere. Nu er der 8 kilometer til det nærmeste sted, hvor man kan gennemføre postforretninger, hvis man selv er i stand til at betjene computeren og få printet ud, så man kan få sendt sine pakker. Det foregår inde i Pandrup. Men hvis man skal have lavet sådan en postforretning med sivekort og sådan noget, så skal man til Superbest i Åbybro, og der er 25 kilometer, de damer og herrer. Hvorfor er det sådan? Hvorfor er vi rige? Hvorfor er der så ikke noget posthus i Blokhus? Hvad gør gamle mennesker, altid, hvis de står med sivekort? Nå jo, de har bredbånd. Ja, eller også har de ikke, hvis de nu er gamle nok. Men hvad gør de? De kan tage en taxi. Nå nej, der er forresten heller ikke noget taxifirma. Da jeg var ung, var der en taxifirma i Hune og 2 i Pandrup, ikke sandt? Og 1 i Saltum. Det er der ikke længere. Hvorfor er det ikke det? Hvad gør folk? Hvad skal man? Jamen igen det samme. Postmesteren var simpelthen på arbejde, når der var post. Ikke sandt? Postmesteren holdt måske ferie i 14 dage en gang imellem, ikke også? Men hvis der var noget, der skulle besørges, så besørgede postmesteren det. Fuldstændig ligesom læreren underviste de børn, der nogle gange var. Hyrevognene, ja, de arbejdede selvfølgelig også for en 25 om dagen, en skål ris om dagen og en 25 hver lørdag. Det er klart. De arbejdede for små penge, men til gengæld var de der altså. De var der. De er der ikke længere. Ingen af dem er der længere. Og de folk, der er der, de folk, der bor der, jamen de må jo klare sig som bedst de kan. Det vil sige, at de er nødt til at have en bil, og hvis de ikke har en bil, er de nødt til at flytte. De er nødt til at flytte hen et sted, hvor de ikke behøver en bil. For eksempel til Åbybro, men måske i virkeligheden helst til Brønderslev eller til Aalborg. Og på den måde bliver landet ganske langsomt mere og mere øde, fordi det bliver umuligt at leve der, fordi de mennesker, der vil leve der, de ikke vil leve af de muligheder, der faktisk er. Og ingen mennesker kan jo stå og sige til andre folk, at de skulle tage at leve på en sten, vel? Ingen mennesker kan sige til andre folk, at de skulle tage at klare sig med noget mere nøjsomhed, fordi så ville de sørge for at holde deres samfund levende. Sådan noget kan man jo ikke sige til folk, men de kunne selv sige det til sig. De steder, hvor der faktisk er fremgang ude på landet, der er det fordi folk selv har sagt til hinanden og sig selv, at det her, det finder vi os ikke i. Pernille Stensgaard skrev i vores avis sidste år om den her landsby, hvor de har besluttet sig til, at det vil de ikke finde sig i, og er gået sammen om at lave en fond og købe de huse, som ikke kunne repareres, sætte de andre i stand, sætte gang i ting og sager, så der faktisk både er liv, foreningsliv og en smule erhvervsliv.
Mange udkanter har i tidens løb drømt om, og nogen har haft held til at klare sig som turistdestinationer. Blokhus er jo et fortræffeligt eksempel i den retning. Men at tvinge folk til at bo på turistdestinationer, den del af året, hvor der ingen turister er, det oversiger jo igen de fleste menneskers kræfter at sige til dem, at de skal. Vi kan jo ikke forlange, at folk skal bo derude, bare for at der skal være pænt og ryddeligt, når vi kommer om sommeren, vel? Der skal være noget andet for dem at lave der. Og det andet, det kan ikke kun være at holde økologisk stearinlys og sydesalt kørende. Der trænges opfindsomhed, der trænges nye initiativer. Der er udkanter, som har det meget værre end vores selvfølgelig. Lofoten præsterede at lave sig en filmfestival, som folk kommer til fra hele verden, på trods af Lofoten. Altså i en norsk sammenhæng, der kan man faktisk, der er kun Hammerfest, som er værre, ikke? Men Lofoten endte med at blive sexet. Det er sværere at blive sexet, hvis man er en landsby i Kronjylland, for slet ikke at tale om på Lolland-Falster. Men hvorfor det ikke skulle kunne lade sig gøre, ja, det er der virkelig ikke nogen gode svar på. Selvfølgelig kan det lade sig gøre, og selvfølgelig er det folk selv, der skal. Man skal selv vælge, om man vil arbejde på en anden måde, end man vil i de store byer. Man må også selv vælge, om man mener, at det er et passende bytte for at arbejde hårdere og med mindre belønning. At man altså har en ejendom med, jeg havde lovet ikke at nævne det, men alligevel, for sådan en 1,5-værelses, 2-værelses lejlighed på Vesterbro, kan man jo i Nordjylland købe sig et kæmpestort hus med havudsigter og egen bådebro. Det er jo ganske utroligt. Man kan jo diskutere med sig selv, om man vil synes, at det var en tilpas kompensation. Der er heller ingen læger derude. Det var der jo også en gang. Det var den gang, hvor lægen red hen over markerne, hvis nogen blev syg, ikke også? På alle årets tider, på alle døgnets tider. Det var dengang, man havde en læge, som var ens læge. Det var dengang, de havde et kald, de damer og herrer. Både læreren og lægen, postmesteren, stationsforstanderen, der var sørme også jernbaner. De havde et kald, de syntes, det var vigtigt, at de sørgede for, at togene gik. Posten blev bragt ud. De syge blev helbredt, så vidt det nu var muligt. Alt det er jo ikke noget, man kan bestemme, at de skal, men de kunne sørme selv bestemme, at de ville. Og jeg kan jo glæde forsamlingen med, at nu er nogle af udkantshospitalerne i Danmark fået nogle af de bedst kvalificerede hjertelæger, man kan finde i kongeriget Danmark. For de er nemlig rejst fra Rigshospitalet, hvor de var kommet til at købe designerlamper og sager og ting. Jeg ved, at en af de mest komplicerede hjerteoperationer i kongeriget Danmark nu om stunder kun kan fås på Nykøbing Falster sygehus, hvor en meget, meget dygtig overlæge og forsker nu er blevet ansat. Så der er selvfølgelig måder at få dem derud. Måske lidt kompliceret. Men at tvinge nogle mennesker til det der er jo umuligt. At tvinge dem, medmindre de har overtrådt regler og står til bøder og fyring og fængselsstraf, det er jo umuligt. At lokke dem, det var måske muligt. Men det ville faktisk kræve, at myndighederne, politikerne, måske holdt fingrene lidt mere for sig selv. Det er jo ikke sådan, at der ikke er lavet lovgivning for dem derude, og det er ikke kun energilovgivningen, som plager folk. Der er også planlovgivning og forbud mod dit og dat, og der er besværlige arbejdsgange. Jeg var til en konference for Kommunernes Landsforening, hvor det viste sig, at altså, nogle kommuner er op til 20 gange så længe om at komme med svar på erhvervslivets anmodninger om at konstruere et skur eller en mole eller en tilkørselsvej, som andre kommuner. De gør sig alle sammen umage, men nogen har altså mere held med det end andre.
Hele den her forestilling om, at man har et kald, at det er vigtigt, at man gør sit arbejde godt, og at det er det, man bliver stolt af, det er faktisk noget, som måske er en mangelvare, men som i hvert fald er det eneste nødvendige. Man kan ikke gå og overvåge folk så grundigt, som de kan overvåge sig selv. Man kan ikke lovgive om, at de skal foretage sig fornuftige ting. Man kan give dem plads til at gøre fornuftige ting, når de selv finder på dem. Og der er jo forestillinger nok derude, selvom man kan blive grummetræt, når man læser lokaltillæggene. Nu er det i Nordjysk Stiftstidende, jeg læser lokaltillæggene, og man ser, at ildsjælene rundt omkring på lokaliteterne i reglen koncentrerer deres energi om at få stillet skulpturer op på torvet, ikke? Der er så dem i rundkørslerne, ikke? Det giver udmærket arbejde til de lokale skulptører, men ikke mange koblingseffekter til noget som helst andet. Hvis de, som Søren foreslår, i stedet for fik mulighed for at gøre noget produktivt, så ville det måske være bedre, og så ville det først og fremmest ikke være for andre skatteyderes penge. Tanken om, at udkanterne skal reddes ved at stikke armene i andre borgeres lommer, er jo, der kører en kampagne nu for tiden om hovedstadsudligningen, hvor en hel masse aviser bringer spontant opståede kronikker om dette emne. Og jeg skal ikke gøre mig klog på det der udligningsforetagende, men jeg vil dog sige, at med udligninger frem og tilbage og op og ned og ud og ind, der har vi jo i hvert fald sikret beskæftigelse for en helt masse mennesker, som sidder på kontor og laver beregninger. Om man sikrer noget godt i kommunerne, enten det er de store eller de små, dem på landet eller i hovedstaden, ja, det bliver jo mere og mere uigennemskueligt, jo mere komplicerede de der lovgivninger bliver. Og det er faktisk en af de væsentligste grunde til, at jeg synes, at det her ikke er et rigtigt politisk spørgsmål. Politikere er ualmindeligt forbandet dårlige til at give slip. De er frygtelig dårlige til at sige, det vil vi nu ikke lige blande os i. Alle styrter til fra nær og fjern, og ligegyldigt hvilken politisk farve de har. Hvis der opstår et problem, og så begynder de at trække den ene ende og den anden ende og rode og gøre ved. Og ingen djævel kan fortælle, om det bliver bedre eller værre af det, men i hvert fald bliver det dyrere. For skatteyderne her i byen og for skatteyderne andre steder. Det bliver dyrere, og det bliver nødvendigt at have endnu flere mennesker til at sidde i centrale administrationer. At folk skal uddannes, og at det er godt at støtte, at videnstunge erhverv vinder frem, det er der formodentlig ingen tvivl om. Men at have det som målsætning, at alle skal uddannes, det er altså rent faktisk det samme, som at have det som målsætning, at de alle sammen skal til storbyerne. Når det blev fremhævet, at gennemsnitsalderen i København er så meget lavere end den ude på landet, eller på Læsø, så er det jo fordi, der ikke ligger et universitet på Læsø, eller en handelshøjskole, eller erhvervsskoler, eller ingeniørakademier, eller noget sådan. Og det vil sige, at det, at vi gerne vil have uddannet folk, det betyder, at de kommer væk derfra, hvor de boede. Hvis man vil have dem tilbage, så skal de enten selv ville noget derude, eller også skal der være noget, som de kan komme til at brænde for. At sende folk ud på landet ved at give dem penge, det er jo halsløs gerning. Det er ligesom at give penge til en pengeafpresser. At sende folk ud på landet, som ikke har lyst til at være der, det er halsløs gerning. Det her problem med, at folk flytter sig fra landet og til uddannelsesstederne, jeg vil godt sige, at København har en tredjedel af landets befolkning, men 100 kilometer byen ved Jyllands østkyst har altså en anden tredjedel af landets befolkning. Den sidste tredjedel er så fordelt ud over resten. Det her problem er ikke et, vi er alene om. Det er et problem, som jeg har hørt om, siden jeg første gang satte mine ben på Korsika tilbage i 1983. Verden er fuld af udkanter, hvor der er gamle mennesker og pensionister og folk om sommeren. Der er ingen, der har fundet ud af, hvordan man løser det. Der er ingen politiske tiltag.
der har fundet ud af, hvordan man løser det. Der er ingen, der ved, hvad man gør for at revitalisere landet. De nærmeste til at finde ud af det, er dem, som gerne vil bo der. Dem, der gerne vil lave de ting, man kan derude. Og i moderne tider er der jo mange ting, man kan derude, udover at være hjemmegående hustru. Den der pendlerløsning, jeg så i Jyllandsposten her til morgen, at i hovedstadsområdet på Sjælland er der allerflest, der pendler over 50 kilometer til arbejde hver dag. Altså som har 5 kvarter og derover til at komme til og fra arbejde. Det er alle sammen mænd, de damer her. Og så bor deres koner dejligt ude på landet med børnene. Det holder ikke i længden. Det holder ikke i længden. Jeg ved det, fordi jeg selv har prøvet at pendle. Jeg pendlede til Odense i et 3/4 år. Man kan ikke holde til det. Altså ikke hvis man vil have en familie. Den her pendlerløsning er jo kun en midlertidig løsning på noget, som har at gøre med, hvordan man lægger krævende arbejdspladser. Arbejdspladser, som kræver høj kvalifikation. I de her år, der sammenlægger man hospitaler til kæmpe hospitaler, man sammenlægger uddannelsesinstitutioner til kæmpe institutioner, man sammenlægger forvaltninger til kæmpe forvaltninger. Og når man gør det, så laver man et tomt land, og så folk, der pendler. Hvis man vil have folk til at bo nogle steder, så må man holde op med at rationalisere på den måde. Hvis man vil have folk til at bo andre steder end i 100 km byen og København, så må man stoppe med den her centralisering. Med andre ord, holde fingrene en smule for sig selv. Centraliseringen af alle de her ting er jo resultatet af politiske beslutninger, og ikke af folk derude ville dit eller dat. Man kunne måske endda komme til det punkt, hvor man kunne lave aftaler med mennesker, om at de accepterede, at det tog lige så lang tid, når man boede på landet, at komme på hospitalet, som det gør, hvis man skulle være så uheldig at blive dårlig i Indre By i myldretiden. 3 kvarter tager det at komme til Hvidovre, hvis man bliver dårlig i Indre By i myldretiden. Det kan man fra næsten alle steder i landet komme til et hospital på. Måske kunne man få folk til at acceptere, at der kun var posthus 2 gange om ugen. På betingelse af det, så var der. Måske kunne man få folk til at acceptere at arbejde i skoler, hvor der ikke var både en fysiklærer, en gymnastiklærer osv. Måske kunne man få folk til at skrive under på, at hvis jeg vil bo her, så nøjes jeg med mindre. For hvis ikke man vil nøjes med mindre, så kommer man ikke til at bo der. Jeg beklager at måtte sige det. Der er ikke nogen nemme løsninger. De løsninger, der er, de gør ondt på den ene eller på den anden. Men der er faktisk meget, meget yndigt derude. Så hvis man vil, så kan man prøve. I skal have tak.